Whoa, the pump, huh? America, bitch. Glædelig jul. America. Godmorgen. Velkommen til det danske sommerland. I dag skal vi lave en video ude i sneen. Vi har speciel gæst med. Mr. Wyoming. Mr. Wyoming. The cold Northwood, man. Og hvor er det, vi skal hen, Northwood? Vi skal ud til det danske svar på en dansk by. Og en sundby. Boom. Missionen er, at vi skulle finde de mest heftige fucking kælkebakker, der er, mand. Yeah, yeah. Woohoo! Nu er det jul igen. Pas på ude i trafikken, der er sort is. Jeg giver dig 40 kroner, hvis du tager kælken ned over de trapper der. Okay, nu skal vi høre dagens video. Det omhandler egentlig bare, at vi skal ud og kælke. Der endelig kommer sne i Danmark. Og vi har anskaffet os noget udstyr. Vi skal bare ud og kælke og have det sjovt. Vi befinder os i Nørresundby lige pt. Og Fælle, han er ved at spille boardet på. Det er første pitstop, det her. Ja. Det her, det er vores advents video nummer 1 ud af 1. Yeah. Du ligger bare væk over til den ene side. Kameramanden er nede. Fælle er over. Fælle er snart nede. Nyder at se børnene lege. Flot merchandise. Den halve dansker.store. Jeg har valgt det lille board. Jeg tror, der er mindre friktion i. Jeg har det store, hvor jeg kan stå fast. Jeg tror, det er det, der trækker mig hjem. Taberen får en lammer. Ja, så! Nu kører vi first person view. Woo! Så drifter vi. Flot 63. Der er vi Tony Hawk. Og der! Han er helt i bunden. Jeg valgte den rigtige bane. Du kom, du så, du sejrede. Vidi, vidi, vidi. Flot. Så kom nu i gang, i fuckhoveder. Så for helvede, det er hans livs run. Det er hans liv. Oh, hard hit. Oh. Så. Oh. Hey. Smuk. Du skal være viral video. Nej. Jeg tror, jeg har hørt braget. Så er pingvinen afsted. Det er så fedt. Det ser faktisk fedt ud. Åh ja. Der er Fælle nu mister. Så, Fælle, han kommer til undsætning. Fælle, han er lige nødt at lave SOS til en lille pige, der kørte ind i et træ. Han er nødt lige at lave security control, inden forældrene kom. Nu kommer Medic tilbage. Træskene er stille og roligt. En god dags gerning er fuldført. Men der er ingen tid at spille. Vi skal videre på pisten. Endnu en dag, endnu et liv. Han er så bare, mand. Fik du reddet hende? Nej. Nej.
Jo. Godt. Har du slået sig? Jeg ved ikke, han har smadret sin øjne. Sin øjne? Ja. Ej, det havde han ikke. Nu er vi på vej over til spot 2. Mads Milum, han tabte lige sin handsk. Jeg tabte ikke ræset, jeg vandt. Faktisk. Og var den store savior. Hvem vandt? Slog du lydmuren? Slog desværre ikke lydmuren. Blev forhindret af små børn. Så ødelagde det hele for mig. Men det må blive en anden dag. Så er der en undskyldning for at komme tilbage, som Gren her siger. Vi går herover. Hvad er det tid til nu? Er det en bitte pause? Ja, det er en bitte pause. Ja, okay, måske skal vi lige sætte os dernede lige herhen. Ja, prøv at se en bænk der. Ja, så når der kommer godt med steg også, drenge. Så er der også en bak derfra. Derfra. Ja, så kælker man nedover. Ja, så er der. Det var her, jeg brugte alle hele min fritid. Der var jeg ved indre. Det er så også genialt. Hold kæft, det er genialt. Fuck, er den sidste bajer? Vi rykker. Hvad er den sidste øl? Hvor er den sidste øl? Små børn, der er nakken. Det er den sted. Ja. Sådan. Tak. God. Jeg skal op i dag. God, jeg er ligeglad. Jeg skal have videoen op i dag. Se der. Hold da op. Hey, mester. Hej. Vi skal nyde ungdommen. Jeg laver YouTube-video. Det gør vi. Ja. Skal du være med? Ja. Har du en shout-out, du skal lave? Hvad så? Hvad så? Jeg hedder Holger, vi bor Hedvar. Oi! Shout out til Holger. Kan I, lidt senere, kan jeg så ikke vise jer nogle fede ting, jeg kan? Okay. Nu skal I høre status. Det er, vi har lige fået lånt en kælk af Holger og William. Og nu prøver fælkemanden den sorte pist. Shit! Hvordan var den? Kæft, der er fart på. Overlede du? Mine små gutter her, de holdt hvad de lovede. De kunne have noget. Jeg prøvede lige på min egen. Hvis I like og subscribe. Husk at like og subscribe, så er I så. Yes. Det vil vi sætte meget pris på. Det vil vi nemlig. Ja! Jeg gør det også! Så er der ikke en, mand. Hold da op, fornærende. Så gør jeg det også. Vi er stødt ind i lidt problemer. Der er ikke helt så meget sne, som vi har håbet på. Så, nu kommer han. Like buyer. Sådan her. Så går vi sådan her. Og så kommer det ind til alt det, man skal køre på. Det er fyldt med mere eller mindre en lille lag sne, som så bliver kørt ned. Så man til sidst kan lave den her. Så kan vi bare lave den her. Fælde, hvis du skulle være et næbdyr, hvilken slags næbdyr skulle du være? Jeg vil være et næbdyr. Udmærket. Der er sgu jo kun ét næbdyr, er det ikke? Det ved jeg ikke. Altså, et næbdyr, er det ikke et næbdyr? Jeg skal drikke det der. Det ser så forkert ud. Øl. Prøv at se, hvad folk de tænker. Hvad det ligner, at pisse vi så allerede. Tak fordi I så den her video. Det har været... Husk at like videoen. Jeg er lungebetændt. Ej, mine hænder.
Der var mange, der er. Der er mange, der er.